Okay, vi skal lave opgave 2, og den lyder: vis ved integrationsprøven, at store fx er lig med x i anden plus 5x plus 3, er stamfunktionen til funktionen fx er lig med 2x plus 5. Ja. Vi starter med at skrive vores stamfunktion op. Gør vi det i et nyt, så det ikke kan genkende. Opgave 2. Sådan. Lige x i anden plus 5x plus 3. Det er så stamfunktionen. Det vi får at vide er, så får vi at vide, at den afledede funktion lyder stamfunktionen lyder fx er lige med, det er jo lidt matematikfag, fx er lige med 2x plus 5. Så det vi gør er, at vi bruger vi kan jo godt se, at der er en sammenhæng mellem de her to. Men vi skal ligesom prøve at bevise den sammenhæng. Ja, det er præcis. Med integration. Så gør vi via integrationsprøven. Så det vi siger er, denne her, og så indtaster vi vores afledede funktion. Det er så, at vi vil bestemme det ubestemte integral. Jo, lige præcis. Ja. Og det gør vi sådan her. Og det vi så ser er, at vi får det samme, som vi får det der lyder det samme som vores stamfunktion. Ja, altså det ubestemte integral er det samme som stamfunktion. Ja, så det er x i anden plus 5x. Det er det vi ser lige her. Det næste vi så skal tage hensyn til, det er, at vi har fået at vide, at vores stamfunktion også har en konstant, der hedder plus 3. Men i TI Inspire, TI Inspire kan jo ikke vide, at den er der, fordi den differentierede differentierede funktion, der er konstanten blevet til 0. Ja. Så den kan sagtens være der, og det er stadig rigtigt. Man skal bare være opmærksom på, at TI Inspire ikke nødvendigvis kender til den her konstant. Det er derfor, man altid skriver i sådan en opgave. Så det var det var opgave 2.